Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Magic Nifties. Jeg har lige en blæser på derovre, fordi der er så varmt herinde i lokalet, så beklager larmen. Hvis I følger beskrivelsen, så vil der være et link ind til Coinbase, og der er lidt provision til mig. Der vil I komme ind på Coinbase her, og normalt så når man opretter en profil, så behøver man måske ikke altid at oplyse de rigtige informationer, fordi ja, hvem er det lige, der kommer til at have de data, og bla bla bla. Men ind på Coinbase, der vil jeg faktisk anbefale, at vi bruger de rigtige data. Også i og med, at I skal sende et billede af jeres passport, eller alt det vil sige jeres pas, eller jeres kørekort, for ligesom at få bekræftet, at det rent faktisk er jer, der ejer den konto. Så indtast de rigtige data, så godt som muligt. Vælg et password, enten et valg det her via Google, eller en anden. Eller gå ind på Strong Password, tryk på Generate 1 milliard gange, indtil I finder et rigtigt et. Kopier det ind, bum bum bum, sørg for, at der er nogle specielle tegn, så det ikke bare er et eller andet simpelt, som alle kan hacke. Så når I har oprettet det, så kan I komme ind på Coinbase og rent faktisk købe Ethereum. Sørg for, at I køber Ethereum og ikke alt muligt andet. ETH, det er den, I skal købe. Ikke alt muligt andet. Fordi det er den, vi skal bruge over i OpenSea. Vi har den her op, som er vores wallet. Det var den, vi snakkede om tidligere. Det er her, vi skal sende det til. Man kan enten trykke her, for at have sin adresse. Hvis du trykker der, bum, så bliver den kopieret. Noget man også skal gøre, det er at trykke her. Begge dele er lige godt. Det er den samme adresse. Hvis I ser på, hvad det starter med, og hvad det slutter på, så kan I se, at det er det samme. Det er jeres adresse til Metamask, og det er den, der kommer til at holde både jeres NFT'er og jeres Ethereum og andre valutaer. Så det er den, I skal bruge til at købe og til at sælge og bla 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 bla. Så lige nu står der bare unnamed. Vi kan gå ind under settings, og så kan vi lige give os et rigtig godt navn. Næsten alt, hvad man laver inde i det her blockchain, det kræver, at man underskriver eller signer. Det koster ikke noget, medmindre der står et beløb. Så vi skal få et brugernavn. Magic Nifties, det er et nyt keyboard. Derfor kan jeg ikke lige finde noget at taste. Invalid username, kunne gå til. Skal bare have det ud i et. Jeg tror, jeg tager det ud i et. Det burde der ikke være nogen, der hedder. Det er der ikke nogen, der hedder. Win. Nå, bio, der kan vi skrive senere hen. E-mail, der skal vi skrive. Det bliver vi nødt til at skrive åbenbart. Nå, det indtaster vi lige. Og så fortsætter vi. Så, vi ses bare lige på den anden side. Sådan der. Så var der en lille pop-up hernede, der sagde, prøv lige at tjekke din e-mail, og sørg for, at du klikker videre for at bekræfte, at det er din e-mailadresse. Nemt nok. Hvis man klikker herop, så får man sin wallet-adresse. Der kan man lige trykke copy, hvis man vil have, at nogen lige skal sende noget til en, eller man skal bruge den til noget andet, sende den over fra Coinbase og herover til samme adresse, som der også var deroppe, og som der også var på startsiden øverst. Og det er en public address, så det er helt fint at dele den. Helt fint. Hvis der er en privat adresse et sted, så er den privat, og så er det kun dig, der må se den. Det kan ikke understrege nok, men okay, det kommer igen. Så kan vi gå under profile og se, okay, hvad har vi? Så der er profile. Profile, det er de NFT'er, som du ejer. Collected, det er dem, du har købt. Created, det er dem, du selv har oprettet. Favorited, ja, dem, du har bogmærket. Hidden, hvis du har en NFT, som du tænker, okay, den her er meget speciel, den vil ikke andre skal se, eller en eller anden grund til, at du ikke vil andre skal se den, så kan du vælge at skjule den, og så bliver det gemt under hidden, og så er det kun dig, der kan se den. Og det samme med transaktionerne, de bliver også skjult, så er det kun dig, der kan se transaktionerne, og eventuelt vedkommende, som har solgt den til dig. Activity, det kan vi lige trykke på, der burde ikke være noget nu her, men der kan man se en liste over offers, der har været, om du har budt på noget, eller andre har budt på dine items. Du kan se, hvad der er blevet solgt, hvad der er blevet overført fra A til B. Offers, der er 2 forskellige. Der er offers made, og der er offers received. Så offers made, det er dem, som du har budt på. Så lad os sige, du byder på en eller anden CryptoKitties, eller byder på et eller andet, jamen så vil den poppe op her. Lad os sige, du kan give de fulde pris for den, fordi du tænker, hey, den er ikke helt det værd. Så vil den dukke op her, og så går du så efter noget tid, så ja, der vil selvfølgelig være time limit på, hvor lang tid det offer det er. Lad os sige, det er 3 dage eller 7 dage.
jamen så er det den tid, at du rent faktisk byder på den. Offers received, det er dine items, en af de her to her, som der bliver budt på af andre. Så når andre de byder på de ting, jamen så vil det dukke op her. Referrals, jamen hvis du har nogle venner, som du gerne vil have ind til at bruge OpenSea, og du tænker, hey fedt, det her de kunne de også godt bruge, så kan du få et referral i det. Jeg ved faktisk ikke lige, hvorfor jeg ikke er her. Account settings. Den plejer at være her et sted. Nå, det er også lige meget. Det kan vi finde bagefter. Ellers så kan du bare søge på Google, søge OpenSea referral, og så kommer der et link til, hvordan man gør det. Det kan du sende, og så kan du få en lille smule ud af deres, jeg tror deres første transaktion, jeg er ikke helt sikker, så kan du få vist 100% af den første, hvad fanden hedder det, det hedder, det beløb, som OpenSea normalt vil få, som svarer til cirka 2,5%, så hvis jeg lige husker det. Så, jeps, lad mig lige få tilføjet nogle ting herinde og sådan noget, og så vender jeg tilbage igen.